Trostoffet skal spejle og favne, for at bruge to måske lidt klichéfyldte ord, men også to meget vigtige ord. Spejlingen, den består blandt andet i, at når 78% af Danmarks befolkning er medlemmer af Folkekirken, og man har en lang historisk tradition for at transmittere eller spejle, vise, hvad foregår der i Folkekirken. Det er den ene del. Det andet er, at DR også skal favne. DR skal også medvirke til integration, til at vise mangfoldighed. Og derfor så skal trosredaktionen ikke kun dække det folkekirkelige, men også det muslimske, det buddhistiske, også det nyåndelige, eller det man kunne kalde tidsånden med et lidt større ord. Man kan godt opleve, at en udsendelse kun har et buddhistisk fokus, og så er der to andre udsendelser, som har et folkekirkeligt fokus og en ny serie eller et eller andet, der handler om moderne tidsånd. Man skal se på det samlede udtryk for at få helheden frem. Og der er det altså journalistiske relevanskriterier, nyhedskriterier, væsentlighedskriterier, som gør sig gældende. Jeg betragter det kun som en styrke, at der er seere og lyttere, som er engageret og som også organiserer sig, som nu i tilfældet her. Og der bliver lyttet, selvfølgelig gør der det, til gode idéer. Jeg tror så også, at der faktisk bliver lyttet mere, når netop idéerne er gode, end hvis det kun er kritik. Sådan er det nok i alle livets forhold, at i længden, der er det konstruktive samspil, der er båret af fælles interesser og gode idéer, det er det, man kommer længst med.